Jeg har en idé til, hvordan vi kan tjene flere penge. Jeg kan skaffe nye kunder, der betaler for det dyre varer. Er det dig, der Kasper? Hvor er du mit nummer fra? De gule sider under 20 knit. Hvad skal du bruge? Labber over fjabber. Eller hvor du har fjabber over din labber. Du kan også bruge din labber på fjabber. Fjabber. Du laver knik, og du er god til det. Så råd dig til det. Men fordi jeg kan perke, eller? Har du glemt, hvem du arbejder for? Og jeg arbejder ikke for dig mere. Enten er du med os, eller så er du imod os. Det er dig, der skal have de problemer her. Det er dig, der får lov at løse dem.